Yaşı. Ver sağ. Vi har to piger, der gerne skal føles, så der er andre, der går på arbejde, der bruger ved siden af. Vi har med sejlingsnummer DF-52-662. Det var DF-52-662. Vi har gerne føles nu. Den anden pige er CG-88-760. Det var CG-88-760. Og det var også meget gerne føles med det samme. Tak. Så, tillykke med sejren!